Lima stunder stadig, eller? Ja, den gør. Nå, jamen, så har vi et lokum. Vi har vores egen lokum i teltet. Ja, det er fandme lækkert. Det er total luksus, altså. Jeg spiller den her spand med pis. Hvor meget er der i? Der er cirka en liter, altså normale mennesker kan have cirka en halv liter i blærerne. Jamen, vi skal gøre ligesom Gandhi. Det lugter ikke så galt. Det dufter stadig af Ajax. Det er det gode ved det. Jeg tror ikke engang, vi skal bruge den her, fordi at hvis det endelig er, at teltet flyver væk og den her vælter, så er der pis i hele teltet. Det er fint. Det er lækkert. Vi elsker det. Prøv lidt duft. Er det ikke valgduftende pis? Det er Ajax-pis, det der. Det lugter af rengøringsmiddel. Lige præcis. Så er det lige meget jo. Lad den stå. Det er okay, Håko. Altså, vi tager Højden er damen er helt vildt klar på os jo. Ja. Generelt går det godt på damefronten, det vil jeg sige.